Søren har været på efteruddannelse og vil nu prøve det, han har lært på kursus i praksis. Jamen, jeg har tænkt på, om vi skulle flytte vores kyllingeindvolde op til vores indgang, for vi har lige lært på vores kursus om, hvor tingene sælger bedst. Min plan er, at jeg skal op og have sat den her fryser til, og så skal den så fyldes op med vores kyllingefødder, kyllingelever osv. Jeg arbejder i Full House, som er et engrosfirma. Vi sælger primært til pizzerier og restauranter osv. Jeg har været på efteruddannelse på Niels Brock, hvor vi har lært om, hvor vi bedst klasserer varerne, så det er mest hensigtsmæssigt, og vi kan få solgt mest muligt. Så skal den bare nå at blive kold nok, så vi kan putte varerne i. Jeg synes, det er rigtig spændende at være på efteruddannelse. Det er udfordrende, og det får en til at tænke mere over hverdagen i firmaet. Så er vi spændt på at se, hvordan salget det kommer til at gå. Ved at jeg har flyttet kyllingefødder op ved siden af indgangen, så kunderne de ser det, så har vi faktisk fået skabt et rigtig stort mersalg. Vi har øget salget med 300% cirka, så det har været rigtig, rigtig positivt. Nu vil jeg i gang med at overveje, hvad der ellers kan flyttes rundt på, så vi kan få mere gang i vores salg. Jeg vil sige til andre, som tænker på at tage på efteruddannelse, at de bare skal gøre det. Det er rigtig sjovt og berigende. Man lærer sine kolleger at kende på en helt ny måde, og man får en masse nye tanker og idéer til firmaet og til sit arbejde hver eneste dag. Så det er bare at komme i gang.